Road trip. Road trip. Hvor er vi henne? Gårdskoven med Skulde. Nu skal vi til at ud og gå en dejlig tur. Og hvor skal vi hen? Den vej. Og hvad? En bakke, som nok ikke kan se endnu. Keder du dig? Ah, det bliver godt klippet sammen med Google senere. Ja. Nå, det er dem, jeg træder på. Ja, det er der var en til. Det er knaldperler. Ja. Jeg tror jo lige den der stamme egentlig ligger sådan lige ud fra... Og lægge sig vandre ned i vandpyt, fordi han er ukoncentreret. Det lyder som kameramand. Ja. Nå, skal vi til andet frokost? Er I klar på at quizze? Hvad? Skal vi spille spil? Skal vi spille et lille spil? Der er blevet pakket en lækker kur. Så er frokosten forbi. Var det en god kage? Det var en rigtig lækker kage og rigtig gode sandwich. Og hvad skal vi så nu? Nu skal vi derop. Ja. Hyp, hyp. Ja, det er bare herfra. Har du haft sel på? Road trip! På vej hjem! Det er insekter, han er ikke gået amok. Hun er med. Hun sidder lige der. Hun er lige der. Og Faust er her også, ikke også for det? Ja, hun passer på Faust. Der skulle løbe strøm. Det er Roskilde Fjord. Nej. Og det var herude, at de der vikingeskib, der ligger oppe ved Roskilde Museum, de blev fundet. Det var lige herude foran. Det er Skuldløvskibene. Så ja, det er lidt historie. Så kører vi igen. What should we do with a drunken sailor? What should we do with a drunken sailor? Early in the morning she wheeled her wheelbarrow through streets broad and narrow, crying cockles and mussels